Hey, så det sol, den er lidt voldsom, ja, det er som det er. Anyway, jeg kommer bare til at tænke på, at der er mange iværksættervirksomheder eller små virksomheder, som er sådan meget bange for store virksomheder. Og det kan jeg selvfølgelig godt forstå, for det er frygtindgyden, altså det er at se, at man er en lille virksomhed med måske få medarbejdere, eller måske slet ingen medarbejdere, og man kæmper med tingene, man har ikke helt råd til den produktudvikling, man gerne vil have, og man har ikke det markedsføringskroner, og man mangler de perfekte sælgere, og så videre. Og så kommer der lige pludselig sådan en stor koloss ind på ens område, og gerne vil tage en bid af det marked. Og det er klart, altså det er, der kan man godt som lille iværksætter føle, at man sidder i sin lille kampvogn der, ikke? Og så kigger man op, og så kommer der sådan en armada af 5.000 kampvogne kørende mod en. Og sådan føles det vitterligt. For det har jeg prøvet adskillige gange. Jeg prøvede det i UBI, hvor vi blev angrebet for vildt af Søndagsavisen til Danmark. Altså Søndagsavisen med Forum dengang til Danmark med Opacia. Yahoo, der kom med Yahoo. Altavista, der kom med Altavista i sin tid, og senere Google. Og fælles for dem, fælles for praktisk talt, at Google var en lidt anden sag, fordi de var meget specialiserede og tog en pæn lille bid ud af vores forretning. Det skal jeg så dertil sige. Men langt fra hovedparten. Men det man som lille iværksætter nogle gange glemmer, det er, hvor meget power der ligger i, ikke at befinde sig i det gigabyrokrati, en stor virksomhed i princippet er. Jeg hjælper en større virksomhed en gang imellem med nogle forskellige projekter sådan på lidt sådan, hvad kan man sige, konsulentbasis. Og det er en stor, dygtig virksomhed med nogle sygt dygtige medarbejdere. Virkelig dedikeret team. Jeg vil ikke sige ubegrænset adgang til penge, men det er tæt på, så længe det giver mening. Og så videre, og så videre. Men det der sker, når man sidder i sådan en stor virksomhed, det er ufattelig meget, at tiden går på at bearbejde organisationen. Altså, for det første skal ideen fostres. Det bliver den hos en eller anden medarbejder. Så skal den bearbejdes. Så skal den bearbejdes af direktion og bestyrelse, og altså den skal igennem 17 forskellige led, og bestyrelsen og direktionen er typisk gamle grå mænd i jakkesæt, som er bekymrede, og de skal stå til ansvar, direktionen skal stå til ansvar på bestyrelsen, og det vil sige, den administrerende direktør, så han dummer sig, og så bliver han fyret af bestyrelsen, og så er det ude og ikke noget job, og op i 50'erne, og hvor finder man det nyt og den slags, så bestyrelsen gider man ikke pisse af. Bestyrelsen består typisk af en flok gamle advokater og tosser, som måske på et eller andet tidspunkt en eller anden gang har lavet en one trick pony, og derfor nu er entitled til at sidde i bestyrelser og drikke kaffe, så vigtigt ud og overholde regulativer osv. Og de forstår ikke en skid af nye ting. Hvorfor kan vi ikke gøre tingene, som vi altid har gjort med jarter, jarter, jarter? Tro mig, sådan er det vitterligt i mange store virksomheder, også i mellemstore. Men så hele det bureaukrati skal det innovative team kæmpe med, og hele tiden komme med powerpoints på, og predictions, og hvad bliver omkostningerne? Ingen ved det. Ingen ved det simpelthen. Hvad bliver revenue-casen? Hvor kan man tjene penge, og hvor mange, og hvornår? Og hold nu kæft. Og det betyder altså, for at tage et eksempel, jeg har arbejdet med mit Dineo-team, og det har vi gjort i 2,5 år, og den større organisation, jeg arbejder lidt med en gang imellem, startede også nogle projekter op, nogenlunde på samme tid. Og de 2,5 år, der cirka er gået fra de fælles idéer, min idé klækkes, og deres idé klækkes, jamen, jeg omsætter nu per måned, hvad de sådan set har gjort fra starten af. Og der er langt mere traction her, og jeg siger ikke, at det går dårligt det andet sted, for det tror jeg sådan set nok skal gå rigtig godt, for som jeg sagde før, afsindig dygtige mennesker med afsindig mange penge, og virkelig dedikeret team, men det er stadigvæk team, som er lønnet, som ikke har ejerskab af tingene,
som egentlig ikke mister noget særligt, hvis det går galt andet. Åh, pis, hvor er det ærgerligt. Vi har brugt en masse energi og tid og penge, men de skal ikke gå for hus og, ikke gå for hus og hjem, eller, eller på anden måde lide noget afsavn. Og det gør altså bare en utrolig stor forskel. Så det, jeg prøver at sige til dig, det er bare, sidder du i en mindre virksomhed og bliver angrebet af en stor, så skal du være bange. Det skal du. Men mere fordi den frygt skal bruges som driver til at give den en ekstra indsats. Tro på dig selv. Tro på, at du alt det, du føler, du mangler i forhold til alle deres ressourcer, skal du da regne med i hvert fald minimum 50-70% af deres ressourcer går på at kæmpe internt for at få lov til at gøre de ting, de vil. Hver gang, der markedet ændrer sig, der kommer en ny teknologi, så sidder du og kan tage en beslutning sådan her og ændre fokus. Fuck it, nu er Microsoft operativsystem til telefoner blevet så udbredt, så det skal vi udbrede det på. Det er det ikke. Men det kommer måske en dag, og den dag, du opdager, at det kommer, jamen så rykker du, og så går der 14 dage, så er din platform porteret til den kanal, hvor den store virksomhed skal ud og lave en ny revenue case, og hele vejen måske op til, i hvert fald op til direktionen og beder om lov til at lave en ny app til 500-700.000 kroner. Og det tager der første møde her på det tidspunkt, og det kan være, at det er så stor en ting for direktionen, for det kan 500.000 kroner udmærket være, at de skal gå til bestyrelsen, og bestyrelsen samles 4 gange om året. Der er desværre lige været bestyrelsesmøde, så der går lige 3 måneder, før de samles igen. Det kan være, at bestyrelsen siger, det lyder sommer spændende, vi mangler noget data at tage beslutning på. Så går der sgu lige 3 måneder til, og når de 3 måneder er gået, så er der gået 6-8 måneder, og så får de at vide, og hvor der hvad, det gør vi, eller det gør vi ikke. Og det kan meget vel være, at det gør vi ikke, fordi at det forstår man ikke fuldstændig, eller hvad ved jeg. Så, når de store jager dig, skal der være bange. Men primært fordi frygten er et af de bedste våben, du har til at slå de andre. Det gør, at du er aborterende hele tiden. Det gør, at du ved, at du har noget at miste. Ikke bare din månedsløn, men sgu også meget andet. Så giv de store baghjul. Det kan godt lade sig gøre. Og ja, de store kan bestemt også lave nogle spændende ting. Men der er stadigvæk masser af wriggle room for os små til at lave en god formue. Ha' det godt, du.